Jeg henter lige gånden. Yep. Gånden. Har du nogensinde prøvet at holde sådan en? Ja, det har jeg, men jeg skal fortælle dig en ting, som du måske ikke ved, men jeg har engang skudt min farfar i hånden med et gevær. Okay. Da jeg var ganske lille, men det var dengang, man kunne få de der hundepropgevær, dem, hvor der var sådan en lille og sådan en snor, bum. Ja. Så havde jeg pillet den ud. Jeg var ikke så gammel, vel, og jeg var syg og blev passet hos min farmor og farmor. Så smed jeg en stor strikkepinde ind i toppen som bagnet, det havde jeg set. Og så gik jeg ind sådan en morgen. Jeg kan dårligt nok huske det selv, men jeg gik i hvert fald ind som lille knægt. Min farfar havde fået gammelmandssukkersyge, så han havde ikke nogen ben. Han sad i rullestol og læste avis, som han skulle. Og jeg gik ind og sagde hænderne op, eller jeg skød. Ja. Og han gjorde så sådan her med avisen, kiggede lige over, og så sådan med fingrene, som om han... Og det var ikke rigtig hænderne op, så jeg skød. Bum! Ikke? Så sad den lige her imellem... Ja, det var frygteligt. Den sad lige her mellem med flappehuden her, ikke? Strikpinden. Og han skreg jo, og min farmor var en gammel sygeplejerske, så hun kom løvende og hævde den der ud, så gav hun den lidt jod og bandt op, ikke? Og så det, jeg kan huske, og det tænker jeg, hver gang jeg ser sådan et gevær der, så tænker jeg på, da hun stod ude i bryggersen med hammeren, og så smadrede geværets, kolbør det hele, ikke? Og jeg stod der, og jeg var jo skrækslagen. For det første, jeg tænkte, jeg skudt min farfar, han er forbundet, og geværet går i stykker nu, og det var, ja. Men det var jo bare et hundeprop gevær.